For første gang i 6 år er Mermaid Ball ikke en kamp imellem Triangle Razorbacks og Søllerød Gold Diggers. De mødte nemlig hinanden søndag eftermiddag i semifinalen på Vejle Atletikstadion. Inden kampen havde Razorbacks head coach Ken Sewell sagt, at de skulle kontrollere spillet fra starten af, og det var også hvad der skete. En yderst veloplagt Jeffrey Lewis og et stærkt defense lukkede helt ned for Gold Diggers, der havde mere end svært ved at styre hjemmeholdets running back, der flere gange drev gæk med udholdets defense. Første halvleg endte 14-0, og det så rigtig svært ud for udholdet, der dog ikke lagde sig ned uden kamp. De svarede nemlig igen med et touchdown og et ekstra point til stillingen 14-7. Det ville Lewis dog ikke finde sig i, og med et 80-yard run scorede han et fremragende touchdown. Gold Diggers virkede rystet og kom herefter aldrig rigtig tilbage i kampen igen. Derfor er det Razorbacks, der skal til Mermaid Bowl for 8. gang i streg efter en overbevisende sejr på 39-20 over Søllerød Gold Diggers. Kenneth Sewell har en god plan, og det er det, at holde vores offense på banen, og vores offense kører slet ikke i første halvleg. Og så give Jeffrey bolden hele tiden. Altså, Jeffrey er fantastisk god, altså det kan man ikke gøre noget ved. Han tager det holdet på skuldrene og bærer det hele vejen. Vi skal kigge tilbage på, hvordan sæsonen har været, og hvad vi har gjort, og hvad vores nye mål frem efter, og hvad det er, vi gerne vil. Og vi skal lave en par fingre på alle andre. Vi skal kigge lidt på os selv. Hvad kan vi gøre anderledes? Så skal vi have en god pause, som vi alle sammen har fortjent. Og så må vi sammen tilbage igen her i november, og så i gang, og så en ny sæson. Jamen, det er faktisk de små ting, der gør forskellen, ikke også? Fordi vi spillede mod Søllerød her lige inden sommerpausen. Og det var de små ting med at gribe de små bolde, ikke også? Lige få den sidste blokering på. Og det er faktisk de små justeringer, der faktisk gør, at blandt andet jeg kan få nogle huller ned til endzone, og receiveren, de hiver bolden ind på vigtige tidspunkter. Og så defense, de stepper jo helt vildt op, ikke også? Og holder et high octane offense, som Søllerød egentlig er jo, og scorer rigtig mange point hurtigt. Dem holder de rigtig godt i første halvleg, og så også i anden halvleg. No doubt, offensively, defensively, this was a team win, and it was all sparked on by Mr. Lewis, and to get to the 8th straight Mermaid Bowl with our chance to become the first team to win 6, it was the goal. It was the goal that we had all year long, and we knew by winning this game and getting the Gold Diggers off of our behinds that it just goes for more cement in being the greatest team in the history of Danish football.